I Windows 10 der er startmenuen kommet tilbage igen, og i den her video der tager vi et kig på, hvordan du kan personliggøre den og optimere den til dit behov. Først og fremmest så ligger den her nede i hjørnet, helt klassisk, eller hvis du trykker på Windows-knappen selvfølgelig. Og den har fået det her udseende som en blanding mellem det, du havde i Windows 8 og Windows 7. Og det her det er min egen private opbygning af programmer og apps. Og hvis jeg højreklikker på billeder, jamen så kan jeg tilpasse størrelsen, hvis det er det, man gerne vil, i forskellige størrelser, højder osv. Hvis du tager fat i den, kan du flytte den med musen. Bruger du en touch, jamen så holder du fingeren inde, og så kan du flytte rundt på den, hvorefter du får en lille menu, du kan gøre det samme med. Ligeledes kan du fjerne den, hvis du trykker på tegnet her. Det kan du også gøre ved højreklik. Højreklik, frigør fra start. I Windows 8 der kan du kontrolklikke og tage fat på flere apps på én gang, men det virker ikke her. Hvis du gør det, så åbner du ganske bare appen. Du kan også frigøre fra processen, hvis du er til at sidde hernede samtidig, og du er selvfølgelig åben for placering med den. Dertil kommer der selvfølgelig, du kan også, som du lige så, omdøbe grupper, og du kan flytte på hele gruppen, hvis det er det, du har lyst til. Hvis jeg gerne vil have Office til at ligge heroppe, så kan jeg det. Samtidig så er der jo nogle apps, som er programmer, klassiske Win32.net-programmer, og nogle, der er de nye Windows-apps. Du har et eksempel på en Windows-app her, som er en stemmeoptager, og den har det her store udseende, og så har du et helt klassisk Windows-program, som Word for eksempel. Og nogle Universal apps, de har det her flip-tile, så de ligesom vender og kommer med nyheder. Det her det er en vejr-app, som kommer at vide, hvordan vejret er i øjeblikket. Hvis du ikke ønsker det, så kan du enten fjerne dem alle sammen, eller du kan højreklikke på den og slå dynamisk felt fra. Så kommer de med de her nye opdateringer. Selve menuen her kan tilpasses på forskellige måder. Hvis du gerne vil have den til at være lav, men til gengæld meget lang, jamen så er det muligt. Så passer den sådan i stedet. Du kan også få den til at fylde næsten hele skærmen, så kan man også det. Og hvis du fjerner alle de her ikoner fra billedet, jamen så kan du faktisk, alle genvej her, så kan du faktisk få den til at passe næsten ingenting. Så det faktisk kun er linjen herude. Det er jo også smart nok, hvis du gerne vil have det helt klassiske udseende igen. Hvis farven ikke rigtig passer dig, så er du tænkt gå ind og fjerne på det. Hvis vi skriver startmenu i søgefelt, og start, så har du brug fuld skærm i start. Hvis du brugte Windows 8 og var meget glad for det her store overblik over alle dine apps og programmer, så kan du slå den til hernede i fuld skærm til. Og nu vil Windows-menuen altså agere ligesom det gjorde Windows 8, så tæt på som muligt. Det er det samme, som du også har over i tablet-versionen af Windows 10. Det slår jeg lige fra igen. Det er også herinde, du kan redigere lidt på, jamen, hvilke ting skal vises i Windows startmenu. Vil du simpelthen gerne have forslag, hvilke apps du kan bruge, jamen, så slå den til og fra. Skal oftest anvendte apps vises, så den til og fra, sende tilføjet osv. Du kan også vælge, hvis der er nogle specifikke mapper, du gerne vil til at stå ud fra dem her i menuen. Lige nu der har jeg dokumenter, billeder, personlige mappe til at ligge. Jeg vil også gerne overføres til at ligge der. Og nu ligger den her. Det kan også være meget praktisk. I øjeblikket der er mit farvetema, det er gråt. Hvis jeg gerne vil have, at det hele skal se anderledes ud, jamen, så skriver jeg farve. Vælger min markeringsfarve. Og du sætter den til, at den automatisk skal vælge ud fra, hvilken baggrund du har. Og gør jeg det, så får det hele det her lidt orange udseende. Og det hele så orange ud. Jeg kan også specifikt gå ind og sige, jamen det er fint, men der skal jo ikke være farve på baggrunden, så det får den her mørke farve stadigvæk. Jeg kan også gå ind og sige, at det ikke skal være gennemsigtigt, så får det en mere mat farve. Og du kan også gå ind og slå det helt fra, og så kan du simpelthen vælge farven selv. Jeg vil gerne have det til at være blåligt, jamen så er det blåligt. Jeg vil have det gråt, så kan du have det gråt. Til sidst så skal det nævnes, at den effekt du har på det her, hvis jeg nu flytter alle mine ikoner herned, for eksempel, og kalder det spil, men jeg vil gerne have den til at ligge her for oven. Jamen det du ændrer herinde, det har også en effekt på den område, når du går over på en tablet mode. Så hvis du har en computer, der både kan være en tablet og en computer, som for eksempel Surface 3, jamen når du går i tablet-systemet, så kommer det til at se ud på samme måde over på tabletfladen. Så har du en menu på dit desktop, hvor der ikke er nogen ikoner rodet ned i bunden, og du laver den om til en tablet mode, så vil der heller ikke være nogen ikoner at finde her.